Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 7 i den her Journeyman. Vi skal spille de to sidste kampe på den her sæson, og det er gået rigtig godt siden sidst. Sidst vi var med, der havde vi spillet mod Aarhus Fremad, mener jeg, Helsingør. Og siden der har vi vundet stort set alle vores kampe, undtaget mod Jammerbugt FC, hvor vi desværre kun måtte nøjes med uafgjort. Men vi ligger nummer 2 lige nu, 3 point efter FC Helsingør, bedre målscore, hvilket jeg tror er meget godt. Jeg tror også, vi er bedre indbyrdes. Det må vi være, som vandt den her kamp 1-0. Så et nederlag til dem, og 2 sejre til os, så er vi sådan set rykket op. Siden sidst, så er vi lige nu her, der er vi begyndt at forlænge nogle kontrakter. Vi har forlængt alle vores lejeaftaler. Nikolaj Vistesen, Oliver Olsen, Nikolaj Smassen, Oliver Sørensen. Og dem tænker vi godt kan få brug for, når vi rykker op. Eller hvis vi rykker op. Også selvom vi ikke gør, så får vi brug for dem i næste sæson. De andre sådan kontrakter skal nok lige se på her. Alt efter om vi rykker op eller ej. Det er klart, hvis vi rykker op, så er der for nogen af dem at lade udløb eller opsiger. Og så får nogle nye spillere ind. Men lad os se, hvordan det kommer til at gå i de her to kampe. Vi skal med Brøndshøj i den første kamp. Og vi skal møde, Ringkøbing i den sidste kamp. Så to forholdsvis overkommelige opgaver, vil jeg sige. Så jeg håber på det bedste. Og tænker, at det skal nok være muligt for os at få en sejr i de her to kampe. Nu må vi se. Det bliver spændende i hvert fald. Godt. Vi stiller op i den stærkeste, som vi plejer. Der er ikke kom nye spillere ind eller noget, så jeg tænker bare, at vi fortsætter det gode hold, den gode startopstilling, vi har skabt efterhånden. Og så håber jeg selvfølgelig på en sejr, og selvfølgelig også nedlag til Helsingør, de skal møde Holbæk. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå for dem. Jeg håber lige et nedlag til dem. Det vil hjælpe rigtig, rigtig meget på det. Men jeg tvivler nok på, at det kommer til at ske, desværre. Lad os nu lige se. Det kan være, den er slut, inden vi skal i gang med vores kamp. De tabte 2-0 til Holbæk. Okay, det vil sige, at nu er det åbnet fuldstændig op for os. Vi er en kamp bagud i forhold til Helsingør. Så vi vinder den her, så længe om 1. Vi skal bare vinde 2 sidste kampe, så er vi jo så er vi rykket op. Godt. Nu kan jeg godt mærke, at det kommer lidt spænding og nervositet nu. Nu skal den bare sidde der. Kom så. Her. Jeg skal lige have ændret lidt her. Ude ved højdepunkten her. Sådan der. Godt. Jeg sætter lige farten lidt længere ned. Så vi lige kan følge med her. Godt. Det bliver spændende det her. En sejr i den her kamp og i næste kamp, så har vi rykket op. Brøndshøj ligger nummer 5. Det skulle være et hold, vi slår. Vi skal slå dem. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Bækman team. Det er godt. Lærgaard, få den væk. Der er ikke nogen mere fremme. Kom så. De bliver ved med at presse os. De presser. Andreas Bas. Det er ikke godt, det her. Det hele står fuldstændig åbent for os. Og så vælger vi at smide det hele væk nu. Madsen. Vang. Og så frem med den. Skyd. Madsen. Ej, det er underkendt. Kom nu da. Ej, vi
skal vinde her. Vi skal vinde den her kamp. Det kan blive den vigtigste kamp i... lang tid. Bæk Clausen. Det skyder langt, langt over. Lærgaard. Bust Sørensen. Spiller tilbage til Vistisen. Skal han frem. Frem med den. Det kommer han der. Bæk Clausen. Skyder. Det er ikke godt nok. Kom så. Kom så. Madsen. Fjerns på. Lopez. Lopez spiller videre til Mathias Andersen. Offside igen. Okay, altså vi... Det skal jeg kunne lade sig gøre det her. Det skal det altså. Kom så. Frispark. Kom så. Gør lidt mere en offensiv nu. Jeg skal lidt længere frem på banen nu. Kom nu. Bæk Clausen, Mathias Andersen. Lopez. Kom nu, Bust Sørensen. Lærgaard. Jesper Nielsen, Bust Sørensen. Lærgaard, Lopez. Den er der. Der er ikke offside. Nej, den er offside. Ej, han har skubbet en anden spiller. Ej, men altså. To annullerede scoringer. Okay, Mathias Andersen. Ud. Lærgaard er derop. Ingemann ind. Oliver Sørensen. Nej. Jeg venter lidt nu. Venter lidt nu. Ej, nej, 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 nej. Kom nu. Det er bare ikke pæst her. Ubesejret så mange kampe, så med Brøndshøj, så går det helt galt. Kom så. Madsen. Bust Sørensen. Madsen igen. Spiller fra. Det bliver ikke til noget. Lærgaard. Madsen. På et tidspunkt så er jeg nødt til at sætte. Det er lige meget, vi tager på 2 eller 3-0. Vi har målscoren. Hvis jeg er point med... med Helsingør. Et eller andet er vi nødt til at gøre. Og så bare meget offensivt. Nu satser vi det hele. Det ser jeg nødt til. Vi satser hele muligheden nu. Det kommer til at koste os. Det kommer til at koste os nu. Og så får en gave her, mand. Og så smider vi det hele væk. Sådan altså. Og så er det rødt kort, eller hvad? Er Stefansen? Nej, det blev så ikke. Kom så.
så er bare ikke noget at fungere overhovedet her. Der er ikke noget spil til det. Jeg havde lige en mindre afbrydelse, men nu prøver vi lige igen. ja, vi kører. Vi har sat sig i butikken, det er det, jeg kom fra. Ej, tæt på. Kom så, få den væk. Lopez. Offside. Kom nu. Det bliver... Jeg tror ikke, vi rykker op i den her sæson. Det tror jeg simpelthen ikke. Nu satser vi lidt. Det kan godt være, at spillerne ikke spiller i position her, men det bliver simpelthen nødt til nu. Så er vi nødt til at prøve et eller andet. Nu satser vi. Så går fremad. Kom så. Kom så. Bare én chance. Ja. Yeah. Øv. Ej, men det er altså bare ikke godt nok, det her. Du skulle vunde den kamp, jo. Nå. Så må vi håbe på, at Helsingør taber deres næste. Mod Avarta. Det tror jeg så ikke, de gør. Jamen altså. Hvor er det dog irriterende, det her. Nå. Næste kamp, det bliver så mod Ringkøbing. Den skal i hvert fald vinde. Så hvis vi ikke gør det, så... Ja, så er det ikke så meget at gøre. Det er over mig lidt, det her. Nå. Vi ses til Havart, eller Ringkøbing lige om næste, og så må vi håbe, det går til at gå bedre. Godt. Så gælder det sidste kamp, og det er så imod Ringkøbing. Vi skal have Helsingør til at tabe, mens vi vinder. Det er sådan set målet, for at vi kan rykke op. Jeg fortsætter med stort set samme startopstilling, med undtagelse af Lærgaard, der er kommet ud. Og ellers så kører vi samme opstilling, og så må vi... Ja, det skal bare... Der skal bare komme sejr. Og så skal bare håbe på Helsingør, de taber. Hvis det ikke gør det, jamen så må vi jo spille sæson med i anden division. Der er ikke så meget andet, der gør. Så det bliver en lang sæson. Begynder med det. Mange af de her lagertal, jeg prøver på at få, de er... desværre blevet afvist af spillerne, så... Det ser ikke ud til, at jeg kan lege de samme spillere i næste sæson. Jeg tror, Vistesen har jeg måske fået forlænget, men ellers... Dem fra Esmilleren, de er ikke forlænget. Sådan der. Ingemann. 1-0. Hans første sæsonmål. Det var et godt tidspunkt at score det. Nej, vi er faktisk ikke engang bedre målforskel. Det kan vel ikke bruges noget, kan jeg se. Vi er faktisk en dårligere. Mangler 6 mål. Nå. Så mindre vi er 7-0, så kan vi ikke bruge uafgjort til noget i en anden kamp. Så skal de tabe. Ja, det skal de lige meget hvad, faktisk. Ja, hvis de taber, så er vi ikke engang med. De skal vinde stort, og de skal tabe stort. Så. Mange af 6 mål. Det er ikke nok, desværre. Så det er ikke indbyrdes. Vi skal vinde stort, og de skal tabe stort. Det er kravene. Det kommer ikke til at ske, desværre. Det kan jeg godt garantere. Men så tager vi bare en sæson mere i anden division. Det bliver fint nok.
Så må vi komme bedre fra start af. Nu overtog jeg også holdet sådan et godt stykke ind i sæsonen. Kom så. Der er lang vej til de 6 mål i hvert fald. Kom nu. Men så slutter jeg med en sejr i hvert fald. Det kan vi da godt håbe på. Vi skal gå lidt mere offensivt. Vi skal op og score mål. Score mange mål. Ja. Den jam på kamp der, vores udgør, det er nok den, der har været udslagsgivende for, at vi ikke rykker op. Desværre. Vang. Ja, så også den seneste kamp, jeg selvfølgelig. Godt nok. Mathias Andersen med et mål mere. Så er mange 5 mål. Men de taber så meget, det ved jeg ikke, om de gør. Det tror jeg ikke, de kommer til. Sådan der. Ja, ja. Mange kun 4. Det kunne være sjovt, hvis det lykkes for mig, det her. Hvis det gør det, så er det godt nok en sensation. Men det kan jeg næsten garantere for, at det kommer til. Okay, så vi får 2 mål mere, måske. Så er vi faktisk tæt på. Kunne godt være. Kører lidt mere offensivt. Kom så. Få den taget fra dem. Det er landet. Der kommer også nogle nedrykker fra første division. Og det bliver også svært at skal møde dem. Men til gengæld så er det 2 oprykkernes sæson. Finder ud af, jeg kan ikke huske det lige nu, men jeg mener, at der er 2 oprykker i næste sæson. Det er jo sådan set positivt nok. I stedet for 1 oprykker, det er... Kom så, skub fremad. Så skal lige have det med sidste med. Så må man godt skyde. Kan ikke. Nå. Jeg tager en udskiftning. Stefansen. Med Svang. Har vi ikke nogen til at støtte? Prøv Emil selv. Så. Men okay, hvis vi rykker op, så det kunne være sjovt, hvis vi går. Det har været den mest overraskende oprykning, kan jeg sige. Samt det ser ud lige nu. Kom så. Kan vi få et mål mere lige her til slut? Hvad lækkert, det gør vi ikke. Ah, 3-0. Vi kunne godt have vundet 6-0, det kunne være sjovt. Nå. Vi må se, hvordan Helsingør klarer sig nu. Spil mod Avarta. Jeg ved ikke. De vinder jo højst sandsynligt. 2-2. Så ryger de op.
Det er jo lige sådan noget. Nå. Helsingør, ryk op. Vi bliver nede. Og så ser vi første station. Nykøbing rykker ned. Roskilde, Kolding. Vejle rykker op. Superligaen. Silkeborg rykker ned. Så det kan de blive nummer 7, så rykker de ned. Hold op. Lyngby og Hobro rykker også ned. De to ned og stemme kunne man nok godt regne ud lidt på forhånd. Ja, det er ikke så meget at gøre ved. Vi må kæmpe med næste år. Kontrakter. Vi har alle vores lejekontrakter, der udløber. Så har vi Jeppe Miel, der udløber. Og Jao, han vil ikke forlænge, nej. Sandstænden lader vi også udløbe. Der er også to store poster, 32.000-22.000. Så har vi de her tre. Vistesen tror jeg stadig i gang med at forhandle med. Og han er også afvist. Det har han. Nå. No. Nikolaj Damkær. Ham vil altså gerne give en professionel kontrakt nu. Fordi han kan godt blive... Han kan godt blive en værdifuld spiller i næste sæson. Og så må jeg se, hvad jeg skal ud af her. Vi skal jo lege nogle flere spillere i hvert fald, det er helt sikkert. Martin Søndergaard, du kommer nok også til at ryge. Det bliver meget, meget, meget tynd trup, vi kommer til at stå tilbage med. Kan jeg rykke nogle spillere op? Thomas Rode. Måske. Har vi noget andet? Mathias Schilling. Nikolaj Rask Lassen. Kunne blive nødvendigt at rykke op. Vi må se, hvad vi... hvor vi står hen efter sommeren. Jeg vil i hvert fald forsøge at gøre truppen stærkere til næste sæson. Jeg tror, ledelsen er meget godt tilfreds med os. Vi skal undgå nedrykningsstriden. Ja, okay. Og vi skal bare fortsætte med at etablere hold i anden division. Så der er ikke krav om at rykke op næste år. Kan vi komme på et trænerkursus mere? Det kan vi ikke nu. Godt. Vi er på vej mod noget godt. Sådan det. Det bliver spændende at se. Jeg vil sige tusind tak, fordi I er med. Og så ses vi igen til ny sæson. De to første kampe tager vi. Og så er der transfernyt og så videre. Forhåbentlig en masse gode nyheder. Et stærkere hold, vi er med op med næste sæson. Forhåbentlig. Jeg siger tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.